Behandling af træterrasse. I denne video skal vi fortælle om, hvordan man behandler en træterrasse. Du får viden om, hvad du skal være opmærksom på, når du behandler din træterrasse. Udendørs træværk skal altid rengøres for at fjerne almindeligt smuds og snavs, inden der males. Start med at højtryksspule træterrassen, så skidt og snavs bliver vasket væk. Efter højtryksrensning rejser træfibrene sig, og terrassen skal derfor slibes med sandpapir korn 100-120. Bemærkes skimmel eller belægninger, skal det vaskes væk med fjernbelægninger. Da skimmel ikke altid er synlig for det blotte øje og kan forefindes selv på nyt træ, kan man med fordel bruge fjernbelægninger. Træterrasser skal som hovedregel ikke grundes. Træterrasseolien findes i en række standardfarver, men visse produkter kan også tones i et utal af andre nuancer. Før det påføres, er det vigtigt at få det omrørt grundigt. Træterrasseolien påføres i træets længderetning. Når olien er blevet påført, er det vigtigt at fjerne overskydende olie med en fnugfri klud efter ca. 10 minutter. Dette gøres efter hvert lag. Vær opmærksom på, at klude kan selvantænde og skal derfor bortskaffes forsvarligt. Træterrasseolien påføres 1 til 2 gange, alt efter hvor mørkt et resultat man ønsker. Der garanteres ikke mod sorte skimmelangreb og afskallinger på lærketræ, da det skyldes trækvaliteten og ikke overfladebehandlingen. Når terrassen er helt tør, er den klar til brug.